Kender du det? Du skal en tur på ferie, men ved ikke helt, hvor du skal starte. Skal du søge Google igennem og lave det hele selv, eller skal du betale et traditionelt rejsebureau for at håndtere det? Det er ikke altid helt nemt, hvis man vil have noget, der går ud over den traditionelle charterrejse. Her ser du Thomas. Thomas elsker at rejse i hele verden, men desværre er hans passion noget dyr, så Thomas ender for det meste med at undvære rejserne og blive herhjemme. Men det var før han vidste, hvem Janida var. Hos Janida kan han købe præcis de samme pakkerejser, og endda mange flere, end hos de almindelige rejsebureauer. Men hos Janida springer han reelt rejsebureauet over, for der køber man rejsen direkte hos de lokale rejseeksperter ude i den store verden. Derfor slipper Thomas for at betale for de fortjenester, som de traditionelle rejsebureauer lægger oven i prisen, og han ved samtidig, at han kan være helt tryg, og at tingene er i orden. Med alle de penge, Thomas nu sparer, har han råd til at besøge de steder, han altid har drømt om, og opleve lige, hvad han vil. Så gør som Thomas. Gå på oplevelse og bestil din næste rejse hos Janida.